Det virker ikke nu. Nej. Så kom nu. Nej, prøv nu. Bliv ved. Hvorfor er det mig? Det er mig, der får springet det fingre af, hvis det går galt. Ja, og så siger du... Ikke ret meget, bare lige en lille sprøjt. Skal vi ikke lige pause det her? Vent. Ja. Selvfølgelig virkede det igen en gang. Kom så. Kenneth, skal vi ikke bare droppe det? Jeg tror ikke lige det virker. Jamen, Kenneth. Ja. Det kommer bare ud af alle steder. Så røg det jo ud af bunden. Det virkede jo. Hvorfor virker det så ikke nu?